Godmorgen, og velkommen til endnu en video på Mor og Fars kanal. Jeg skal have Naja i skole. Max han er ved at vågne op og skal også på gymnasiet. Og nu står jeg og får verdens bedste idé. Virkelig en genial idé. Naja? Naja? Musse? Godmorgen, sker det. Godmorgen. Er du frisk? Nej. Nej. Har du sovet godt? Mit hår, mor. Ja, det er morgenhår. Musse, jeg har fået en mega god idé. Mega god idé. Skal vi to ikke overraske Trokker med en kæmpe romkugle? Hvad? En kæmpe romkugle? Mm. Tror du ikke, Trokker han ville blive glad, hvis han fik en giga romkugle? Jo. Jo? Jo. Det tænker jeg da også. Uh-huh. Så kunne vi lave sådan en lille konkurrence måske, hvor vi to lige dyster med Trokker om, hvem der for eksempel kan spise mest af ens romkugle eller sådan noget. Uh-huh. Ja. Godmorgen, Maximus. Jeg har jo romkugler. Men du spiser ikke kage? Nej, faktisk ikke. Så du vil ikke have en romkugle? Nej. Nej. Nå, har du også sovet godt, skat? Udmærket. Det er jo godt. Hey, mor, jeg skal lige have min madtaske. Ja. Du pakker din taske. Og nej, hun smører selv sin madpakke. Det er så lækkert. Men kan du lige hurtigt smøre? Jeg smører mad til dig. Og den er ikke brændt. Den er ikke brændt i dag. Nå, Musse. Ud og blive færdig, få pakket din taske, så er det morgenmad lige om lidt. Max, skal du ikke afsted nu? Jo. Max, bliver du ikke hentet nu her om 10 minutter? Jo. Har du pakket din taske? Nej. Har du spist morgenmad? Nej. Har du børst tænder? Nej. Max! Ja. Det er typisk Max, han er altid mega langsom om morgenen. Men så du skulle i badeværelset og børst tænder, ikke også? Nå, men ved I hvad? Jeg tænker, at jeg vil ringe ned til bageren allerede lige nu, for at høre, om de kan lave nogle giga romkugler til mig. Vi gør mit hår klar. Så. Velkommen til Kvickly Morgens. Vent. Tulle. Max, hvordan er det, at de stiller? Ja, hej, det er Hanne Mønster. Ja, hej Hanne. Hej. Er det sådan, man kan bestille en kæmpe romkugle ved dig? Ja, hvornår skal du bruge den? Kan jeg få den i dag, eller hvad? Ja, det kan du godt, for vi har jo nogen liggende her jo. Har I det? Ja, mørker og lyserød krømmelår, og så har man kakao og sådan noget, hvis I kofs. Jeg skal have nogen med lyserød krømmel, da. Ja, hvor mange er bare en enkelt, eller hvad? Jamen, lad mig få tre af dem. Tre af dem med lyserød? Ja. Og det var han, ikke også? Jo, det er så. Jamen, så kommer jeg her ved klokken lidt i 8. Jamen, det gør du bare. Jeg skal nok lige pakke tre stykker til dig. Super, tak skal du have. Ja, så tak da. Godt, hej. Skønt! Så er der styr på romkuglerne. Nu vil jeg gå en lille tur med Mini, og så vil jeg køre Naja i skole. Nu skal Mini ud og tisse. Den skal morgentur. Og hvem står herude? Det gør Rikke! Hej! Godmorgen, Rikke. Godmorgen. Er du skoleklar? Ja, det er jeg. Det var godt. Jeg går lige en tur med Mini, og så kører vi. Yep. Jeps. Vi ses, Musse. God dag. Er I klar til at komme i skole, piger? Ja. Yeah. Ready, Eddie? Starter vi Moody's bil op. Musse? Er du klar til den helt store konkurrence med Truck & Finn her i eftermiddag? Der er jo indkøbt tre kæmpe romkugler. Og jeg tænker, at du skal have den ene. Du skal have den ene, og du vinder. Det gælder, om man kan spise mest. Så du bliver nok lidt mæt her i eftermiddag, tror jeg. Så Pia, kan I have en god dag? Ja! Hvor meget skal det? Ej! Rigtig god skoledag. Yes. Jeg henter jer klokken 2:30. Ja! Ja! Okay. Hej! Moin, moin. Hej. Hej. Så går turen videre til bageren. Ja, hej. Jeg har bestilt tre store romkugler. Trokker, han er jo lidt en kagemand, så jeg tænker, at jeg får kamp til stregen. Så er jeg lige kommet hjem. Wow. Wow, de er store. Det er vildt. Altså sådan en fætter her, den vejer faktisk næsten et halvt kilo.
Jeg kommer virkelig på arbejde, når jeg skal til at spise den her. Men jeg tænker, at Trokker han skal have kamp til stregen. Jeg har kun købt tre, fordi Max han er ikke kagespiser. Han spiser meget sjældent kage. Men du spiser ikke kage? Nej, faktisk ikke. Så Trokker Finn, Naja og jeg, vi skal dyste om, hvem der kan spise mest af de her kager her. Dagen er skudt i gang. Jeg tænker, at jeg vil gøre Trokkers dag endnu bedre, end den allerede er. Lad os sende Trokker en sms. Jeg elsker dig. Hjerte, hjerte. Så må vi se, om Trokker han svarer tilbage. I hvert fald så har jeg sendt ham en sød besked. Der er romkugler til ham. Han får den fedeste dag i dag. Trokker har svaret. Nå, jeg elsker også dig, my cute skat. Dagen er skudt i gang. Det bliver en skøn dag. Jeg skal ind og redigere. Og 1, 2, 3, så er alle sammen hjemme igen. Og så skal der spises romkugler. Hej, Musse. Hej. Har du haft en god dag? Mhm. Jeg vil lige hurtigt sige noget. Mm. Kunne du finde den der? Den skal I aldrig nogensinde dufte til, for I bliver helt gule i ansigtet. Kan du ikke se, at jeg har klippet dem af, de der gule nogen? Jo. Så nu kan du bare snuse dem. Så. Trokker far, han er i bad lige nu. Det er fordi, du har snuset de blomster. Sorry. Det kommer nok lige om lidt. Trokker far, han er i bad. Når han er færdig med at bade, så skal vi jo have den helt store kagedyst. Og det ved han jo ikke. Er din mause klar til de der giga romkugler? Mhm. Super. Vi nakker Trokker. I dag er det Trokkers fødselsdag. Ej, det er det ikke. Det er det ikke. Det er romkugledag. I dag er det romkugledag. Hurra, hurra, hurra. Sådan. Og så tænker jeg, at vi skal lige have lampe på. Lampe på, fordi det er altså lidt mørkt her i køkkenet. Nej, vi er klar til, når Trokker han kommer ned ad trappen. Shh, nu kommer far. Hej, skatte. Hej, hvad sker der nu? Der sker der ikke andet, end vi lige laver en lille vlog. Kom du indenfor i dit køkken. Hej, Musse. Hej. Hej, Mutti. Hvad skal der nu ske? Der er flag på bordet, kan du se. Jamen, jeg har da ikke husket det. Nej. Det har jeg aldrig haft. Der er noget andet, vi skal fejre. 12. august. Nej, hvad skal vi fejre? Hvad er det i dag? Hvad er det i dag? Romkugledag! Romkugledag! Vi har en gave til dig. En gave? Har I romkugler? Ja. Hej. Tre store, fede romkugler. Og det er ikke bare en romkugle. Som jeg sidder og spiser hver. Hvad så? Det er en gigantisk romkugle. Naja, find dem. Hold da, Kaje. Hold da op. Det var godt nok lige voldsomt nok, var det ikke det? Ja, hvad siger du så? Var de ikke lidt store? De er gigastore. Mhm. Nøj. Er det sådan en til hver? Jamen ved du hvad? Ja. Vi er ude i en lille konkurrence. Fordi Naja og jeg vil gerne udfordre dig. På hvad? På hvem der kan spise mest af sådan en romkugle. Vi er godt klar, at vi får kamp til stregen af den der kagemand, du er, men vi vil gerne give det en chance. Det vil jeg da også gerne. Klar til kamp! Woo! En til Mutti, en til Fati, en til Maja. Så er der godt nok romkugle over hele linjen. Nå. Ja, jeg går lige i gang med dem her. Det er da ikke på tid, eller hvad? Nej, det er ikke på tid, så bliver man dårlig, gør man ikke det? Jo, det gør man. Så må du lige speede den lidt op. Øj, ja. Godt nok. Jeg synes ikke helt, du har kunnet vente lidt. Jeg synes, du har været lidt i den. Nej. Ja? Jeg vil jo godt lave reglerne. Man skal spise så meget, man kan, og når man ikke kan have mere, så siger man, jeg kan ikke have mere. God idé. Jeg vil lige sige, det er 1,5 kilo. Per. Tilsammen. Har fået vi. Er I klar? Skål i romkugle. Skål. 3, 2, 1. Ja. Nå, den er sød. Er det godt? Jo, det er chokolade på. Mm-hmm. Jeg vil gerne have den her med skruemor. Der er et hele plads, nej. Mm-hmm. Du har lige kage med til klassen 10. Mm-hmm. Og bare sådan en omkugle. Jeg tænker, vi får omkugle nok, eller? Ja. Ja, jeg kan være spildt i øppen. Du skal have koteletter. Mm. Skal vi? Mm. Det tror jeg ikke, jeg kan have. Hvad er det, du siger? Hvad? Hvad sætter du, mand? Den lægger jo tog i maven. Mm-hmm. Jeg skal ikke have mere. Altså, om siger du meget skidt? Skal du så veje dem bagefter, eller hvad? Ja, det var da en god idé. Jeg er nødt til at veje dem, for at finde ud af, hvem der spiser mest. Jeg er allerede mæt, Camille.
Ja, lige før det gik helt svedtur og pang. Meget fint. Det er halvanden. Se mor, prøv at se mig. Ja. Du er virkelig en kagemand. Nej. Nej, det er det ikke. Jeg kan slet ikke forstå, at du kan spise så meget så hurtigt. Jamen, hvordan kan du spise så meget? Jeg tror, jeg har spist midten mest. Først far, så meget som dig. Du har da også spist meget. Jeg er aldrig for far. Og jeg er så god til at spise kage. Ja, det er ikke lige nu der. Jeg har bare brug for noget sundt nu. Ej, nu tror jeg ikke, jeg skal have mere. Nu har jeg spist en halv 250 gram romkugle. Puh, jeg har det helt varmt. En enkelt bi mere, så tror jeg, det er slut. Jeg må ikke have det, kan jeg. Ja. Jeg kan snart ikke have mere. Ej, de er ellers gode, man. Hvad mener du? Hvad siger du, Leia? Ingen kommentar på dit spørgsmål. Jeg er færdig, det kan jeg mærke. Jeg får kvalme, hvis jeg spiser mere. Jeg har kvalme. Har du? Ja. Har du? Nej, der er ingen. Det er helt varmt. Du gik all in på den der. Skal vi finde bagevægten frem? Ja, det er mig, du har spist der. Det ligger også her noget hernede i at se. Det skal se her, der var her til. Du skal være det hele med. Det hele skal vejes. Vi starter med Naja. Og du skal lige have det hele med. Så lægger du din kugle over. 385. 385 gram. Så, meget så du har alligevel spist. 115 gram. 115 gram. 115 gram. Det er da meget godt gået, Mus. Okay, jeg tror ikke tænke over, hvad jeg har spist der. Skal vi tage min så? Ja, så tager vi din. 382. Så jeg har spist 3 gram mere mindre end dig. Mm. 3 gram, det svarer til måske det svarer til sådan en helt opgjort. Det kan vi sige. Det svarer måske til sådan en. Ej, vi er ens. Ja, det er jo endda for mig. Det var for mig. Lad os se, hvor meget jeg har spist mere end dig. Cirka det her. Ja. På nær 1 gram har han spist mere end Naja. Kys for det. Så kommer vi til trokker. Ej, 229 gram. 229. Det er over halvdelen, at jeg har spist. Jeg har spist 271 gram. Hvor meget har jeg spist? Jamen, du har spist... 115, jo. Ja. 229, 385, 382. Ja. Sådan! Trokker! Hvad vinder om? Vi bøjer os i støv. Yes! Vi bøjer os i kage. Og det er garanteret andre, der kan spise mere end det der, men jeg kan ikke. Trokker, du vandt? Ja. Godt gået. Ja, ja. Yes! Jeg vandt! Puha! Men jeg tager ingen udfordring op igen, for jeg vil ikke have flere af dem. Næste gang køber vi en kæmpe træstam. Ej, det er ellers godt da. Det er faktisk bedre end træstam, fordi der er også lidt marcipan på. Bare tanken, så er jeg ved at få kvalme. Jo, det er. Men ellers så synes jeg, det var et godt initiativ, og vi sparer aftensmad. Det tror jeg også. Ja, men jeg siger da tak for... aftensmad. Tak for aftensmad. Romkugler. Tak for surprisen da. Ja, tak var... fordi at jeg fik lov til at spise 115 gram. Tak fordi jeg fik ondt i maven. Ren succes. Men kan jeg lige prøve det hjemme og se, om jeg... og prøve lige det hjemme og se, om I kan spise knap 300 gram romkugler. Prøv at se, om I kan slå trokker. Skriv det i kommentaren, hvis I kan. Ja. Så er det vildt. Godt gået, trokker. Ja, tak. Nu runder vi videoen af, fordi der sker ikke flere konkurrencer i dag. Vi siger tak, fordi I så med. Tak, fordi I så med. Tak, fordi I så med derude. Tryk på klokken. Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Ja. Tak, fordi I så med. Ha' det godt derude, I godt. Vi ses. Tak for hinanden. Op for ordentligt. I sover for hinanden. Især for jeres mor og far. Ja. Ja. Nå, hvem skal så ryge alt det her op? Hvem peger du på, Naja? Far. Ja, du peger også på far, det så jeg da også.